Rap battle, lige pludselig. Mit navn er Rabia, og jeg er... Jeg har hørt det. Hvad skal Shababs til HTV AA til B, og jeg står herude foran Globus 1, hvor I Shababs og Shababs skal stemme. Prøv at gætte, hvem valgstyrformanden er. Det er min fucking bror, Rabi! Rabi Al-Azad Ahmad! Det er ham, der er valgstyrformand, og lige om lidt så skal jeg melde min ankomst. Så Shababs, bare følg med, vi går ind og finder ham. Har du det godt? Ja, ja. Alt det der corona, det har du ikke... Corona? Jeg er immun, habibi. Jeg er immun. Kan du holde mikrofonen? Okay, Shababs, vi står til KV's Fight Night Championship Part 2. Og vi har Rabi her, som skal til at lave en rap battle. Jalla! Rap battle? Lige pludselig. Mit navn er Rabia, og jeg er... Jeg har hørt det. Men der er en ting, du glemte, bro. Ja. Nå, den der! Yeah, my brother! Okay, sindssygt, Rabi, sindssygt. I'm the champ. Champ? Yes. Yeah, yeah, champ, bam, bror, man. Den der, den beholder du bare, ikke? Og den skal bare være på. Hej! Hvem skal du stemme på? Det ved jeg ikke. Du kan stemme på Håb, hvis det er. Har du hørt ham? Han er på et parti, der hedder Naksudi. Salam alaikum. Salam alaikum. Har du stemt? Jalla. Tju. Oh, hvad så soldier? Ja, selvom du er soldat, ikke også? Skal også have det her. Det din løv. Jeg er gammel major fra her. Er du gammel major? Nå. Har du coronapas? Selvfølgelig. Må jeg sige det? Hvorfor spørger du kun mig ikke ind? Fordi du må gerne gå. Værsgo. Coronapas, kun dig. Du går også bare videre. Jeg skal ikke bruge dit corona. Kun dig. Bror her. Jeg lader sjov ved dig her. Bare gå videre. Du skal ikke bruge coronapas. Men har bare salam alaikum. Hvordan bliver det? Og så fødderne. Hvorfor ligger du foran to, bror? Fordi jeg tænkte, at så skulle man... Skal du ind og stemme nu? Ja, det skal jeg. Salam alaikum. Jeg følger lige min elskede løvhjerte her. Så stik ham ind, hvor der bare står DF med det samme. Han får selv lov til at vælge. Tak skal I have. Jeg ved ikke, om jeg kan skille dig med ham her. Nej, det kan du satme ikke, mand. Jeg er ikke til at skille af, men jeg er sådan der pestilens. Sig noget, bror, mand. Sig tak for det, eller et eller andet. Jamen, tak for det, eller et eller andet. Bro, jeg går med dig. Nej, ikke det. Shit, voilà. Du kan da fortælle, hvem du har stemt på. Radikale. Venstre. Og så på løvehjerte. Nej. Til grin. Det er ham, der ejer stedet, mand. Hvad fanden? Jalla Lukas, han kommer til at sidde derinde i 20 minutter, fordi han tror, jeg stikker af. Jeg bliver her, wallah, jeg bliver her. Så bare at holde den godt sammen, eller... Du går bare over og ligger den. Hvide kasse, og den hvide skidt, den sorte kasse. Det er det med noget af en opgave, du har fået, eller hvad? Hvad så, bror? Fik du stemt, eller hvad? Super fint, jamen jeg fik stemt. Er du tilfreds? Jamen, det er så tilfreds, det. Rabi, bror, mand. Hvor er bæltet, habibi? Bror, mand. Jeg skal jo være neutral i dag. Neutral? Du er world champion, bro. Vil du ikke gerne vinde, eller hvad? Altså, hvis du ikke vil have bæltet, ikke? Prøv at se her. Hvad hedder det? Hej Benjamin Simsek, jeg står her i dag, og ved du hvad? Stort tillykke, du har vundet KV's Fight Night Championship, habibi. Fordi du vil gerne have bæltet, og det vil min bror Rabi ikke. Har du noget at sige til ham? Jamen, om dit nederlag? Nej, jeg siger til ham tak for kampen. Jeg har vundet den, og jeg har bæltet. Nej. Du skal over hente den der, habibi. Jeg siger tusind tak, fordi jeg fik lov til at dække det her valg. Selvom at HF Kommune er slut, så er festen ikke slut endnu. Her. I aften der skal jeg ud i rådhuset, hvor vi skal se, hvem der får magten i sidste ende. Vi skal se, om folk stikker hinanden i ryggen, eller folk, der kommer vurdt. Måske kommer der vurdt, hvem ved. Så prøv at følge med ind på vores Instagram. Følg med ind på story, hvor jeg kommer til at dække hele aften. Jalla, vi ses.